I går til min YouTube med mit navn er Higgers Dokkanal. Her har vi IC3-toget 50, 8, 7. Det er grønne dør. 54, 8, 7. Grønne dør. Og 52, 8, 7. Og 50, 91. Med grønne dør. 54, 91 og grønne dør. 52, 91. Husk at smide den video et dobbelt like, og mit navn var Dag Higgers Dokkanal. Her på Aarhus Hovedbanegård året 2019. Velkommen til at abonnere og subscribe til min YouTube-kanal, Dan Higgers Dokkanal, eller så ses vi bare i næste video. Herfra Aarhus Hovedbanegård, året 2019.